Den 27-årige dansk-tyrker Sedem flygtede ud af sit tvangsægteskab. Manden tvang hende til et liv med at passe geder og køer i en tyrkisk landsby. God aften, nyhederne søndag 26. oktober. Politiet efterforsker i øjeblikket en række sager om unge indvandrerkvinder, der er forsvundet, typisk i forbindelse med tvangsægteskaber. Siden 1994 er 29 piger og kvinder med udenlandsk baggrund forsvundet. De er alle mellem 10 og 30 år. Vi skal nu møde en kvinde, der har prøvet at være tilbageholdt i udlandet mod sin vilje. Dansk-tyrkiske Sedem fortæller her sin historie. Næsen her har været brækket flere gange på grund af vold. Sedem er 27 år og vil være anonym, fordi hun er bange for sin familie. Hun var 4 år, da hun kom til Danmark og er opvokset i dette kvarter i Aarhus. Men en dag, da hun er 20 år, fortæller hendes familie, at hun skal giftes med en mand fra Tyrkiet, en mand, hun aldrig har mødt. Jeg flipper fuldstændig ud, men så får jeg også bank, fordi jeg skal. Efter at have været holdt indespærret i en lejlighed her i Gellerup, bliver hun gift med manden her på Aarhus Rådhus. Hun fortæller, at hun herefter bliver truet til at tage med ham til Tyrkiet, med et løfte om, at hun nok skal komme tilbage til Danmark. Men sådan skal det ikke gå. Hun havner i en lille landsby. Han giver slag i hovedet af mig, og han tager min pas frem, og min pas og papir, det er jo væk lige pludselig. Og, jeg står i en landsby, jeg aldrig har været før. Niels Larsen er politimand og efterforsker forbrydelser, der er sket i udlandet. Han nikker genkendende til en historie som Sedems. I øjeblikket efterforsker han 30 sager med kvinder, der er forsvundet. Og på grund af erfaringer fra andre europæiske lande, frygter han det værste. Jeg har sager, hvor en ung har sat sig op mod forældrene eller op mod familien derude. Og så er det eskaleret med frihedsberøvelse, vold, og så den yderste konsekvens med drab. Sedem fortæller, at hun bliver tilbageholdt i den lille tyrkiske landsby i næsten 4,5 år. Meget af tiden går med blandt andet at passe geder og køer. Hvad ville der ske, hvis du gik til politiet, mens du var i landsbyen i Tyrkiet? Jamen, jeg tror ikke engang, jeg nåede at komme ned til politiet, fordi jeg havde hele sin familie ved siden af mig. På grund af store skader efter vold bliver hun indlagt på et hospital i en større by. Her lykkedes det hende at slippe væk og komme til Danmark. Hun er skuffet over, at ingen har ledt efter hende. Hvis jeg var i Tyrkiet, og jeg døde, så er der ingen herfra, der vidste, jeg var død. Men hjemme i Danmark venter en ny overraskelse. Hun skal søge om opholdstilladelse forfra, da hun er blevet registreret som forsvundet. Ansøgningen den får hun afslag på, da hun har opholdt sig for længe uden for Danmark. Myndighederne tror ikke på, at hun har været tilbageholdt imod sin vilje. De må have en grund. Jeg har boet her i så mange år, og jeg har gået i folkeskole her i Danmark. Hvad er grunden? Sedem vil nu klage over afgørelsen. Ja, god aften, Manu Sareen. Hvad mener du om Sedems sag? Jeg synes, det er en tragedie. Først så bliver hun straffet af sin familie i sit oprindelsesland, og så kommer hun så endelig til Danmark, så bliver hun så straffet i Danmark også. Jeg synes, at integrationsministeren skal kigge på den her sag her og lade hende blive i sit nye fædreland, og det er nemlig Danmark, så det er en tragedie hele vejen igennem. Men vi hører jo, at den danske ambassade i Ankara hjælper hende hjem. Herhjemme kommer hun så i klemme mellem forskellige myndigheder. Gør myndighederne ikke nok? Det mener jeg ikke, de gør. Vi kan se, at vi har brug for en langt større indsats omkring tvangsægteskaber. Det burde overhovedet ikke kunne ske. Vi skal have et nationalt hold, der tager rundt og forebygger den her slags her. Vi skal have gang i den handleplan, som regeringen satte i gang, som bare er siddet ud, hvor der ikke sker noget nu. Den skal vi også løfte op. Vi skal have mailerteams osv. Vi skal gøre meget mere. Hvad mener du med, at regeringens handleplan er siddet ud i sandet? Jamen, regeringen de kom med en handleplan, jeg tror det er omkring 2002 og 2003. 2003? Hvor de satte en masse ting i gang, og det var også rigtig godt. Men det vi kan se nu, det er, at der er ikke sket noget, der er ikke blevet fulgt op på den, og de tiltag, man har sat i gang, altså mange af dem er jo stoppet, og det der er konsekvensen, det er, at vi kommer til at se den her slags sager, som vi også i øvrigt hører fra politiet også. De har masser af tilfælde, der ligner den her, og jeg synes i yderste konsekvens, så svigter man de her kvinder her ved ikke at opsøge dem, eller finde ud af, om de i det mindste er i live. Ja, vi hører jo, som du selv siger, politiet efterforsker 29-30 sager af den her slags, men hvor stort tror du egentlig problemet er?
Jamen altså, jeg ved fra politiet, at der var en sag, som de efterforskede, hvor det var 2 unge mennesker, de ledte efter. Det viste sig i den samme familie, der var der 8, der var forsvundet. Så der er noget, der tyder på, at det tal muligvis er meget højere. Men det er jo ligegyldigt, hvor højt det egentlig er, for det her det handler om, at der er nogle mennesker, som sidder mange tusind kilometer væk og håber på, at det land, som de bor i, hjælper dem, og den regering og de myndigheder, som de har tiltro til, rækker en hånd ud og opsøger dem også. Ja, nu er du jo ekspert på det her område. Jeg skal lige høre dig. Det handler jo ikke kun om kvinder, det her, og piger. Nej, der er selvfølgelig også unge mænd, en gruppe, som er fuldstændig overset, og uagtet om det er unge mænd eller kvinder, så er det selvfølgelig tragiske sager, og der skal man, vil jeg meget gerne have, gøre som man gør i Storbritannien. Der tager man ud og eftersøger de her unge mennesker, sørger for at finde ud af, om de har det godt, om de er i live, og det bør man også gøre fra Danmarks side af. Tak skal du have, Manu Sareen.